Den 12. august 2025 rammer Lys uden sol 2020 de russiske biografer. En film, der fanger med sin dybde og visuelle poesi. Den fortæller om Canlis, et hus på Mallorca, skabt af John Utzon i 1972 efter hans exit fra Sydney Operaen. Filmen afslører, hvordan arkitekten genfortolkede lokale traditioner og forankrede huset i klippelandskabet over havet. Hver scene er som et arkitektonisk skitse, hvor lys, sten og rum taler sammen. Filmen formidler Utzons filosofi. Et hus er mere end vægge, det er naturens forlængelse. Instruktøren bruger vinkler genialt og gør Canlis' åbninger til linser, hvorigennem vi ser verden. Dette er ikke blot dokumentar, men en meditation over harmoni, kreativitet og tid. Musik og kameraføring forstærker fordybelsen og gør hvert øjeblik levende. Lys uden sol inspirerer dem, der værdsætter kunst, arkitektur og deres bånd til naturen. Filmen efterlader en eftertanke om, hvordan vi kan leve i pagt med verden. Et must-see for dem, der søger mening i detaljerne.